Ja. Og så går der en tur. Ja. Så en, der 2 og 3, så gik det mod den vej. Nej. Og de løb lykkeligst til der sagde til mig. Får ret meget, og andre gange så er det nogen, der er rigtig, man kan få rigtig meget fra. Kan du lukke? Forskelligt. Ja. Ja. Der er også noget skræmmende til lægen, så hvor knap 7 måneder, man kommer igennem. Der kommer jo sådan en fejl. Ja, når hun skal ud og gå på tur, så skal jeg cykle på min egen cykel. Ja. Kan du sige, kan du hilse far? Sige hej hej til far, mor. Snakke med mig? Nej, det er jo fint. Baby. Ja, baby, ja. Hvad er det? Det er dit hjerte. Han har på sine fine bukser. Det er sæt. Skal du sætte? Ja.